Jeg kan fortælle dem, at Ulrik Lefebvre ligger ude på banen og vrider sig. Det samme gør Bjørn Jensen. Ulrik Lefebvre, så jeg, hvad der skete. Den portugisiske spiller trådte ham i maven efter at Ulrik... Se om vi er i stand til at ændre taktik. Kæmpe frispark. Pas ud. Og her er nu Hansen. Frispark, siger dommeren. Her er nu Hansen. Lægger stadig ned, men nu bliver kommet på højkant, og der må være frispark. Hvis han slipper med det, advarsel igen. Og det er en portugiser, der ligger op i vores strafsakfelt nummer 8. Bjørn Mose og et er for. Det er Røntved, der rykker frem på midtbanen. Johnny Hansen flytter ned ved siden af Henning Munk Jensen og advarsel til Jørgen Christen. Lod bold være bold og kigge efter manden. Korrekt. Og de kombinerer næsten bedre portugiserne, end da de var 11 mand. Og der kan vi vist være glad for tale. Men under alle omstændigheder, slutresultat 1-0 til Portugal i denne meget vigtige kamp i kvalifikationsturneringen til...